Så stikker de af. Et stykke røgvild længde mere på cirka 250 meter. Bare lige en god afstand på 300 meter faktisk. Den skal noget tættere på. Jeg skyder i hvert fald ikke på 300. Nok større chance for at den går ned til Søren. Søren han sidder dernede i bunden af pilen. Der står et tårn. Så 300 meter den vej. Et stykke råvild. Jeg tror det er en ro. Og så har jeg 500-600 meter den her vej. 3 stykker råvild. Vi venter på drevet kom. Men det er den 1. december. Og det betyder her i Vesthimmerland, at vi må skyde stor kronhjort fra i dag. Og interessant nok, så i de pilstykke vi ser her, der er der på de sidste 2 fællesjagter kommet store kronhjorte ud. Lige ude foran det tårn. Så det sidder jeg jo i virkeligheden bare og drømmer om, at der gør det igen i dag. Lige pludselig stak der 4 stykker råvild ud. En bukkeplante. Simpelthen ude på for lang afstand. Der er der derude. 300 meter. 300 meter. Ja. 4. Det kommer jeg simpelthen ikke til at skade. Den er jeg sagt med i tvivl om jeg ramte. Det tror jeg ikke. Hvad har der været derude? Der har været 100 meter. Jeg holdt lige på bladet. Det var spændende. Først så løb der 4 stykker råvild ud, som jeg forestiller mig var nogle af dem vi har set i starten. Der har set 1, og jeg har set 2. Og jeg indser at de er alt for langt ude. De løb hurtigt ud, og de var ude på en 300-400 meter. Og mens jeg sidder og kigger efter dem den her vej, jamen så vender jeg hovedet, og så hernede, så står der 3 stykker vildt igen. De løber frem, og jeg kalder, vurderer de er ude på 100 meter. Og de stopper op, og jeg skyder til den bagerste, som jeg forventer er et lam. De størrelsesmæssigt virker de lige store. Skyder til den bagerste. Og den giver ligesom et hop op, som et stykke råvild typisk gør, når den bliver ramt. Et hjerteskud. Men efterfølgende løber den ret ubesværet direkte hopper over åløbet og ind i pilen igen.
Så. Når drevet har været igennem hunden er, så må vi se, om der ligger et stykke råvildt. Ellers så er det en forbier. Min oplevelse er, at man nogle gange, specielt når man sidder i tårn, kan komme til at skyde lige under dyret. Og så kan den også godt lave det hop der alligevel. Så. Spændende. Den ligger fortsat og bevæger sig en lille smule derude på 60 meter. 63 meter. Vi havde råvildtet, der stod ude mod nordøst. Stod mellem 800 meter og 1000 meter ud. Og så kom der simpelthen en cykelklub kørende mod øst ude på grusstien. Og da de kørte forbi, jamen så begyndte de her 10-15 stykker råvildt at løbe lidt i forskellige retninger. Nogle løb østpå, og nogle de løb herned sydpå. Jeg skyder det første skud, jeg kan se, at det rammer lidt lavt. Jeg har forventeligt ramt lidt ind mod maven. Jeg forsøger at give et skud mere. Men den var færdig i det første skud. Nu ligger der et stykke råvildt herude. Og drevet er ikke engang kommet endnu. Så. Vildt spændende jagt. Der er vanvittigt meget råvildt. Jeg tror jeg har set 15-20 stykker råvildt i dag. Hun giver hals dernede af, og der er blevet råbt råvildt. Der blev afgivet et riffelskud der. Jeg tror sgu Søren han fik den dernede. Jo, der er det. Stærkt. Super godt. Så er der lidt mere ro i mausen. Det er forventeligt det stykke råvildt, som jeg skød mod, som har lagt sig ind i pilen, som der har været halset efter en del, og som løber ud ned i bunden af pilen. Der går et riffelskud, hvor Søren forventeligt har ramt det, og efterfølgende får det et haglskud af en af skytterne, der står derfra, går hen imod det og giver et skud. Så det er nede, og det er rigtig godt.